Der, så tager han skoen. Han smider den. Og kommer hen til mig. Og sætter sig ned. Hvorfor? Fordi det her klik, det har en langt større betydning for ham. Det betyder, kom hen til mig, skat. Kig på mig. Smider skoen. Og kommer hen og sætter sig til mig. Får han lige, fordi han kan nogle flere ting, så laver vi lige lidt mere, end at han bare kommer hen og sidder. Ikke? Sådan der, dreng. Og så kommer han hen, så er han der, og jeg giver ham ikke kun én godbid, jeg giver ham flere. Jeg fastholder ham jo i det her. Fordi hvis jeg bare klikkede ham, og han kom hen og satte sig, og gav ham en godbid, så ville han gå hen, og så ville han tage skoen igen. Og det nytter jo ikke noget, for så begynder du at træne det. Så det er jo ikke det, du skal træne. Du skal egentlig have ham